Jeg hedder Tobias, og jeg elsker at se min bedstemor og bedstefar. Især når hjemmeisbilen kommer. Vågn nu op, bedstefar. Hjemmeisbilen er. Lyden fra hjemmeisbilen er noget, I alle sammen elsker. Og selvom der er ingen tid at spille. Ej, kom nu! Kom nu! Ja. Så stresser vi aldrig. Hvor er min pung hen? Og hvis vi ikke når bilen, så bruger vi ikke tid på at diskutere, hvis skyld det er. Det er din skyld. Du får altid til middag, og det er for dårligt. Hallo? Der var den jo. Nu kan vi få... Vi er bare glade for, at bedstemor altid er et skridt foran. Se, bedstemor, det er bedstemor. Ej, hvor er det godt. Hej, bedstemor. Nu kan du forudbestille dine is på hjemmeis.dk og få dem leveret til din dør helt gratis. Red dine børn og børnebørnsdag på hjemmeis.dk.